Hej, jeg hedder Kim og kommer fra Source. Vi har en modulopbygget software, der gør det nemt at lave en kreativ og dynamisk løsning, både til skærm og til print. Vores modulopbygget software gør det nemt at arbejde med skabeloner, så man altid sikrer et ensartet grafisk udtryk. Man kan beskære billeder i softwaren, og man kan ændre sine tekster. Vi kan også integrere til kalenderen, så det er nemt at hente dagens aktiviteter. Har man lavet først et spot, der skal køre på en skærm, er det nemt at gemme det bagefter, så det passer til print, uden at man skal indtaste informationer igen. Vores Source Inspire er udviklet i tæt samarbejde med Systematic og ikke mindst Vordingborg Bibliotekerne, så vi har bibliotekarens øjne med på det hele. Source Inspire er lavet sådan, så bibliotekarerne kan lave en række temaer, og temaerne bliver så synlige for brugerne, der kan lade sig inspirere til at vælge nogle nye bøger. Man kan gå ind og finde flere og flere detaljer omkring den enkelte forfatter. Man kan gå ind og se, er der bogen hjemme? Er der ting og sager, vi gerne vil have, og er bogen ikke hjemme, så kan vi reservere den. Og så går informationen direkte tilbage til Cicero. Source Media-løsningen giver mulighed for at inspirere brugerne til at låne nogle materialer. Man kan reklamere for de aktiviteter, der ellers sker på biblioteket og i huset. Alt sammen selvfølgelig i bibliotekets eget design. Kontakt mig, og lad os se, hvad vi kan gøre for jer.